slukker den, og så kaster du den derop. Så er den ikke lige pludselig slukket. Ja, så kaster den derop. Det skal være, at vi skal se, at der er noget, der rører sig dernede. Jeg kan snart ikke ved det. Hvad så? Finder du guld til far? Hvad? Finder du guld til far? Find noget guld. Find noget guld. Ja, så find noget guld. Ja. Ja, find noget guld. En dygtig dreng. Jeg må stå forkert, fordi jeg søger. Dygtig dreng. Du er så dygtig. Ja. Og brug nogle kræfter, du. Ikke? Ja, det er rigtigt. Bare skæld det ud. Ja. Ja. Kommer ned med en ambition. Hvor han er træt. Det har du gravet. Skal der lige se, om der er noget guld i det, han har gravet op? Ja, det får du. Det er flot, ja. Godt, Tando. Så dygtig. Ja, så tag det. Så tag den da. Hvad har du fundet? Hvad har du fundet? Hvad har du fundet? Hvad har du fundet? Ja, det kan være, at vi vender tilbage, når vi ikke kan se ham mere.